Der er i dag noget særligt på færre. Det er skolelægen af biler, der har overtaget skolestuen. Og lærer Mølle var tilskuer ved undersøgelse af drengene, mens lærerinde for en jul må tage sig af pigerne. Det er en årligt tilbagevendende begivenhed, som læger biler forstår at gøre til en fest. Vi passerer Mylen Missionshus, hvor Indremissionskredsen har sit samlingssted med søndagsskoler og ungdomsarbejde. Rutebilen kører flere gange dejligt til og fra Hjørring og standser ved brugsforeningen. Uddeler Nielsen skal lige have et bud med. Inde i butikken er der dagen igennem travlt med at ekspedere den stadige strøm af kunder, der har de mest forskellige ønsker fra dejliglivets små fornødenheder til landbrugets behov for foderstoffer, gødning og bygningsartikler. Smeden er den typiske landsbyhåndværker, der altid har været landbrugets gode medarbejder. Han skor hesten og laver vogne og redskaber i stand. Smedemester Christensen, der i mange år gjorde et stort arbejde i Mylen Ungdomsforening, skal nu ud at køre en tur. Wilhelm Jensen, snedkermester, laver vinduer og døre til de nye huse. Pelsberederiet er et nyt håndværk, der er dukket op sammen med pelsdyravlen. Sumpbævernes skind skal renses og behandles, før de som pelsværk kan pynte og varme damerne. Ved Mytel Teglværk graves der ler i bakkerne bag teglværket, og på skinner køres det ind til behandling i maskineriet. Først æltemaskinen, der presser leret ud gennem formen, og her skærer stenene ud. De køres til tørreladerne og sættes i ovnen og brændes. Derefter er de færdige til at køre på lagerpladsen eller til byggepladsen. Ungdommen samles i skolen til aftenskoler, hvor der er lejlighed til at få genopfrisket og videre udviklet deres færdigheder i de almene skolefag. Og der er lejlighed til kammeratligt samvær med andre unger.